Velkommen Helle og Natalie og Christina. I er jo teamet bag Natalie Horskjær, og lad mig starte hos dig, Natalie. Er Natalie Horskjær blevet, som du havde forestillet dig fra starten? Og mere, må man sige. Vi har altid haft en vis forestilling, og den har overtruffet vores forventninger, må jeg sige. Så jeg er overordentligt tilfreds. Men det her med forretningslivet, det er jo lidt en anderledes rolle end professionel rytter. Hvordan befinder du dig egentlig i den rolle? Men jeg synes, den er meget spændende. Ikke at jeg har så vanvittigt meget med den at gøre, men jeg synes, det er en spændende del, og egentlig også en meget vigtig del i det. Fordi det er jo ikke kun produkterne, det drejer sig om. Det hører til hele pakken, sådan set. Og Helle, tilbage i 2009, der krydser du og Natalie veje, fordi at Horsebo Smarties kommer i stalden hos Natalie. Ja. Hvornår starter hele tanken omkring Natalie Horskjær? Tanken starter nok omkring 2008-2009. Måske ikke lige med Natalie, men med at få lavet noget plejemiddel til dyr, hvor der er fuld deklaration på grund af, at lovgivningen siger, at der faktisk ikke behøver at være det. Så der ligesom er frit spil for, at der kan komme ikke hvad som helst i, men at jeg vil føle en vis stolthed i at lave noget, der havde fuld deklaration. Og på et tidspunkt i slutningen af 2012 bliver jeg sådan lidt mere og mere bit og tænker, at Natalie og jeg sikkert kunne få en god del ud af ligesom at hjælpe lidt på at få lavet en serie med fuld deklaration på. Og der er det jo så, at jeg kontakter Natalie for ligesom at høre, om hun er med på idéen. Og Natalie, hvad var så egentlig din fornemmelse, da I så mødes tilbage i 2013, og der er blevet lavet forslag til layout og flasker og sådan? Altså, jeg var egentlig bit af sagen også med det samme. Selvfølgelig tænker man sådan lidt, skal jeg give mit navn til det der? Men jeg synes, det er utrolig spændende, og også med, at det er et rent dansk produkt. Det var det, som virkelig fik mig til at sige, ja, lad os gøre det. Og Christina, dengang, hvad tænkte du egentlig om hele ideen om at lave et samarbejde med Helle og Natalie Horskjær? Jeg synes, det har været en fantastisk mulighed for ligesom at få lov til at udvikle et koncept, som egentlig var startet i forvejen, men hvor vi kunne udvikle videre på det og få lov til at arbejde i de fineste materialer. Og alt vores strik er lavet i 100% merino-uld. Så det har været rigtig, rigtig skægt. Og ridebukserne også, som kommer i sjøler materialer, så det har en fantastisk holdbarhed. Og Helle, I går så i luften til EM i Herning i 2013. Hvordan gik det? Fantastisk. Altså, det var hårdt. Vi havde rigtig, rigtig travlt op til. De sidste produkter blev faktisk først produceret dagen før vi gik i luften. Men det var fantastisk, og det blev vel mødt. Og vi havde lavet en helt fantastisk stand, der jo ligesom er gårdspladsen nede på Berleburg med springvand og levende guldfisk. Og jamen, det var fantastisk. Og Christina, idéerne til produkterne, hvor kommer de egentlig fra? Jamen, på tøjet, der kommer det primært fra modebranchen, hvor vi får en masse idéer. Alle de nye farver tager vi derfra. Derudover bruger vi rigtig, rigtig meget feedback for de kunder, som vi har, og de dygtige ryttere, som rider i tøjet, og hører, hvad det er, vi kan forbedre. Så derfra får vi den primære inspiration til at lave tingene. Og Helle, Natalie Horskjær, altså følger den sådan konventionelle mode, men hvordan prøver I egentlig at udvikle på det? Jamen, vi er jo ikke sådan, at vi er bundet af moden. Altså, vi vil jo hellere have det klassisk, så det ligesom kan forblive. Altså, at det ikke er noget, der går ud, og folk er nødt til at købe noget nyt. Men stadigvæk vil vi jo gerne have et lille splice af moden, men vi prøver ikke at følge den, men forny den. Og her til sidst, Natalie, hvad synes du egentlig om at have sådan et brand bygget op omkring dit navn? Altså, jeg synes, det er utrolig spændende. Også at hele produktserien, at jeg har været med over den, og også med tøjet, at det er sådan set også mine idéer, hvor jeg siger, at jeg vil mest have sådan lidt dækket farver, ikke for shiny farver, fordi det er heller ikke mig.
Så det genspejler sådan lidt min måde at være på, faktisk. Tak skal I have.